Den rykker. Må jeg se den? Ja, jeg kan godt se den. Den rykker så meget, at hende her, der lige gik forbi mig, skal hive den ud. Og jeg vil gerne have prøvet at hive den ud nu. Okay. Kan du lige prøve at hive den ud, Hun skal Dagmar? lige have en lille is. Ja. Prøv selv at se hende spise en is. Ja, og nu kommer hun og hiver. Så I ser hende, der er sådan her. Og lige så stille. Ja. Hive. Må vi se, Dagmar? Kan du gøre sådan? Ah, godt. Og så igen. Prøv at se. Og så åbner du her. Og så hiver du. Okay? Og husk stille. Det var lige en lille fakta. Okay? Prøv at røre min tand ned. Må jeg se? Ej! Ja, jeg har taget min tand. Jeg skal se den. Ej, må jeg lige få den der? Ej! Lille søster, du hæver en tand ud af hende. Bare se min tand. Hvor er den henne? Ja. Må jeg lige se den helt tæt på, så kommer kameraet lige. Se den helt tæt på. Der må jeg se. Ej, hvor er den fin. Må jeg se, hvor den sad? Ej.